Vi vil lave et forsøg, hvor vi vil se, hvordan en papirsbåd reagerer i vand og kaffe. Både med tyngdekraft og uden tyngdekraft. Man putter kold kaffe i posen, så putter man vand i posen, sammenblandet, og så tager man en papirsbåd i, og så ser man, hvad der sker. Og nu vil min veninde Laura vise, hvordan man laver en papirsbåd, så du kan finde ud af det. Man starter med at folde papiret på langs, og så over på midten. Så folder man kanterne ind. Og derefter tager man siderne op. Så vender man den som en firkant på skrå. Og folder den midt over den ene af delene. Og den anden del også op midt over. Så folder man den ud, sådan, og så vipper man kanterne op. Så har man snart en papirsbåd. Man putter den kolde kaffe op i posen. Så hælder man vandet i. Så sætter man den ned på bordet. Og putter papirsbåden i. Og holder den op. Og den kan godt